Hej Anders og velkommen her i De Studerendes Rammer. Det er sådan en lidt anden setting for dig måske, men det er virkelig dejligt at have dig på besøg her hos os også. Tak skal du have, Natasja. Selv tak. Det er dejligt at være her, og det er jo så et sted, hvor jeg på den anden side også føler mig meget hjemme, for jeg tror, jeg gik ind ad døren her første gang i 1980, da jeg blev studerende. Så selvom det heldigvis har udviklet sig, så er der stadigvæk også mange ting, som jeg erindrer fra mange gode samtaler og hyggestunder med mine venner dengang. Så dejligt, at vi kunne være her. Og så vil jeg også gerne ønske dig og den øvrige bestyrelse tillykke med valget. Tak. Vi glæder os, som altid, til samarbejdet. Jeg er jo altid så stolt af at arbejde på DTU, og ikke mindst, at jeg oprigtigt altid føler, at jeg er den rektor, der er heldigst, fordi jeg har det bedste samarbejde med studenterorganisationen. Ja. Ej, det er ikke for at sige, at det har de andre sikkert også, men jeg føler jo, at vi har et godt samarbejde. Jamen, det var også noget af det, jeg også oplevede, da vi holdt vores tiltrædelsesreception. Og det er fordi, der er så tæt et samarbejde, hvilket jeg synes er rigtig unikt og rigtig, rigtig dejligt, når man træder ind i en bestyrelse. Så det er vi rigtig glade for, også fra vores side. Det er godt. Men der er jo nok at arbejde med derude. Ikke nødvendigvis bare studierne og det faglige, men når man træder ind i som PF-bestyrelser i det universitetspolitiske arena, jamen, så er der jo rigtig, rigtig mange ting. Og lige i øjeblikket, der vil jeg jo sige, at jeg bruger en hel del mental kraft på at prøve at finde ud af, hvad vil politikerne, hvad ønsker regeringen. Vi har lige fået et udspil på en kæmpestor reform, uden egentlig et for mig klart budskab om, hvad er det, man ønsker at opnå. Ja. Jamen det er også en af de helt store ting, vi i hvert fald også fra vores studerende side, og nok også jeres kommer til at arbejde med, fordi det bliver simpelthen en kæmpe udfordring. Også for os studerende, hvad sker der med vores fremtid? Hvad sker der med dem, vi kommer til at arbejde sammen med i fremtiden? Har de samme mulighed for god viden, som vi har fået? Vi kommer jo til at sidde om 10 år med nogle kollegaer, der måske ikke har haft samme gode rammer, og det synes jeg personligt er rigtig, rigtig trist. Og det er jo en opgave, som vi studerende institution imellem skal løfte på en eller anden måde, selvom det er en kolossal udfordring, fordi jeg synes, der er rigtig mange ubekendte. Vi ved ikke, hvem det rammer, vi ved ikke, i hvilket omfang, om det kommer til at ramme os, om hvordan vores medstuderende andre steder i landet kommer til at blive ramt af det. Det synes jeg er virkelig, virkelig hårdt også, hvordan det eventuelt kommer til at påvirke de unges trivsel, også studerendes trivsel. Det synes jeg er meget hårdt, og det er så ukendt. Og den følelse må du jo i et eller andet omfang også sidde med. Jeg er helt enig, og her for et par år siden, da jeg talte med din forgænger, Andreas, i det her lokale, jamen der talte vi faktisk også om trivsel. Det var så på et bagtæppe, der hed corona og alt det, som der kom der. Men en ting, som jeg jo i hvert fald bekymrer mig meget, meget i det udspil, der ligger, hvor tingene bliver kastet op i luften, det er, hvis vi lige pludselig får det ubehagelige spøgelse, som man kæmper med i gymnasieskolen, altså karakterræs, karakterstress, med ind på universiteterne, så kunne jeg være meget, meget bekymret for lige præcis trivselen. Ja. Og jeg kan ikke forstå, at politikerne ikke starter med at adressere det, for det er ikke ret lang tid siden, de sagde, at det var det vigtigste for dem. Jamen det var også det, der så regeringsgrundlaget, at de har uddannelse, og så er de trivsel lige efter. Og det hænger ikke rigtig sammen, fordi den reform, de lægger op til, det tror jeg vil gøre det stik modsatte. Det vil faktisk hæmme trivselen. Og vi ser jo, at unge i dag, de faktisk har dårligere mental trivsel end for 10, 20, 30 år siden. Og det her bidrager bare til den negative udvikling. Ja, desværre. Desværre. Ja. Også fordi, at man lærer jo faktisk dårligere, hvis man er
presset. Det tror jeg, vi alle sammen kender. Så der er bestemt noget her, vi skal gøre. Og der tror jeg, det er vigtigt, at vi står sammen om det her, sådan så vi uanset hvordan det udvikler sig, får lavet de bedst mulige uddannelser, som vi overhovedet har. Og vi har jo inden for vores område, ingeniørområdet, det, at vi i forvejen, så vidt jeg kan se, har løst det problem, som politikerne prøver at adressere. Vi gør det så bare lidt mere effektivt, end det de lægger op til, for vi kan faktisk lave en færdiguddannet, fuldt flyvefærdig ingeniør, en diplomingeniør på 3,5 år. Ja. Og det er jo også det, jeg synes er lidt trist, at man ikke differentierer mellem universiteter. Alle de her ting, det er jo en masse gode pointer, vi alle sammen. Vi er jo faktisk enige om, hvilket er super, super positivt, fordi så kan vi jo arbejde sammen om dem i løbet af det næste år. Det kunne være rart også at fokusere på andre ting end kun det, men jeg tror, det bliver den helt store emne også for os studerende, fordi vi vil godt forsvare vores uddannelse. Det er du helt ret i, Natasja, og det vil vi selvfølgelig også gøre. Vi kommer til at stå skulder ved skulder og kæmpe for det, som også vores bestyrelse gerne vil have, at vi gør alt, hvad vi kan for at lave Europas bedste ingeniøruddannelse. Ja. Jamen, det er jeg rigtig glad for. Jeg glæder mig til samarbejdet i løbet af det næste år på alle fronter, men også på det her. Tak lige måde, Natasja. Tak. Hej.